Nej, hvad fint. Shhh. Hvem var det nu, der sang den der? Bjørn Tidemand og Grete Klitgaard. Og du har allerede dækket morgenbord. Ja. Er der noget så skønt som lørdag morgen? Og Danmarkskanalen. God musik. Og ikke et barn, så langt øjet rækker. Du, med hensyn til i dag, så havde jeg tænkt på, at vi skulle... Åh, du, det har jeg fikset. Jeg har pakket badetøjet. Vi mangler bare lige at smide ungerne ind på bagsædet, så kører vi. Jeg havde tænkt på, at vi måske kunne tage i svømmehallen en anden dag. For i aften får vi besøg. Nå, af hvem? Min far og mor. Jamen, de skal videre til Margit og Peter. De skal bare være her i nat. Mogens, hvad skal du? Du ved udmærket godt, hvad det her det drejer sig om. Åh, nej, altså, jeg orker ikke den diskussion en gang til. Det behøver du heller ikke, min skat. Vi ses på mandag. Rejser du? Jamen, tak for alle de år, vi har haft sammen. Ja, nu må jeg ikke blive ked af det, børn, men jeg bliver nødt til at rejse væk et stykke tid. Mogens, hold nu op med at skabe dig. Mormor og morfar kommer i aften. Åh, nej, skal vi nu til det igen? Jamen, jeg er da glad for det på børnenes vegne. Men det er bedst for alle parter, at jeg rejser. Hvorfor bliver du altid så hys, når de kommer? Hys? Ja. Det bliver sgu da ikke hys. Det er dig, der er hysterisk. Ja, jeg er hysterisk, fordi mine egne forældre kommer. Ja. Du har lige så godt indrømt det. Du kan overhovedet ikke forlige dig med, at jeg er postbud. Ej. Tror du ikke, jeg udmærket godt ved, at din far heller havde set, at du havde giftet dig med en eller anden advokat eller direktør eller hvad fanden? Ej, hvor er du dog dum at høre på. Altså, du ved, at han godt kan lide dig. Ja, ellers havde han da heller aldrig taget dig med på jagt sidste år. Nå, nej, nævn ikke den jagt, du. Han opførte sig som en sindssyg. Lige snart vi var kommet ud i skoven, så kastede han sig over mig. Ja, det var da et svine heller, han nåede det. Du stod jo og sigtede på en hest. Det er sgu da lige meget, hvad det er for et dyr. Vi kan ikke sammen. Så enkelt er det. Og mine forældre kunne da aldrig drømme om at komme bræsen ind i vores hjem, uden at spørge først. Dine forældre kunne ikke drømme om at snøre skoene, uden at spørge først. Nej, det er det, man kalder respekt, du. Og for øvrigt, så fatter jeg ikke, at du bliver ved med at hive dine forældre herover, når du en gang for alle har brudt med dem. Hvad snakker du om? Jeg snakker om den første gang, vi skulle ud sammen. Du stod der på trappen, og så sagde du lige op i ansigtet på din far, det er Mogens, det er den mand, jeg elsker, det er ham, jeg vil gifte mig med. Det var nu ikke lige det, jeg sagde. Jeg sagde, det er Mogens, vi skal i biografen, jeg kommer nok sent hjem. Men hvem er jeg henter i detaljer, ikke? Hold nu op, Mogens. Jamen, du ved, det skal jo nok gå alt sammen. Hvis bare du vil lade være med at lade, som om du var en anden end den, du er. Ligesom sidste gang, de var her. Hold mund, Max. Hvad sagde du dengang? Nå ja, omtalte noget om en mulig forfremmelse. Du sagde, at du skulle være chef og tjene 50.000 om måneden. Og hvad mere? Ja, ikke mere. Så. Husk lige BMW'en, ikke? Hold mund derude i køkkenet. Og ja, der var måske noget om en... Ja, jeg snakkede måske noget om en bil, som jeg var nødt til at køre i. Det er det, han vil høre, ikke? Det er derfor, jeg siger det. Han vil jo kun høre om, hvor mange penge man tjener. Om man er blevet forfremmet, eller hvor dyrt ens jagtudstyr er. Jeg har virkelig aldrig bedt dig om at lyve for min skyld. Aldrig! Nå, ja, okay. Så må de tage mig, som jeg er. Godt. Du og ungerne gør lige rent. Så smutter jeg ned i supermarkedet og køber noget kød. Drop det, du. Din far skyder sikkert noget på vejen. Det her er også dine ting, far. Hjælp nu til. Nixon, jeg fætter ikke for ubudne gæster. I hvert fald ikke, før de er her. Nej! Har I hørt det, unger? Frederik Fetterlein bruger forskellig taktik, alt efter hvem han spiller mod. Hvordan det? Nogle gange slår jeg til højre, og nogle gange til venstre. Jeg har ikke en skid forstand på det her. Det handler om psykologi. Oh, Max, du er ikke stød af heroppe. Jeg kan ikke nå. Jeg er faktisk kun 10 år. Så kan du stille dig op på stolen? Det er for farligt. Jeg er faktisk kun 10 år. Ja, og du bliver ikke meget ældre, hvis ikke du hjælper din søster. Nu! Ha. Åh, ah! Gud. Jeg troede, din far var kommet. Mogens, nu må du altså hjælpe til. Vi skal have det her op, inden han kommer. Hvor er det skønt at se det afslappede forhold, du har til dine forældre, skat. Du, vi fik det af dem i bryllupsgave. Så skal vi ikke sige, at vi plejer at gemme det nede bag fyret? Hvis du siger det, skal jeg sørge for, at du også bliver udstoppet. Er du ikke snart færdig? Mhm. Mangler kun 7 sider. Det er tredje gang, du læser det bras. Gå nu op og klæd om. Og fjern så alt det lort. De kommer om lidt. Det er ikke lort, det er mit sportsgrej. Kom så i gang, Mogens. Åh, herregud.
De skal være her 24 timer. Det kan du vel lige klare? Ja, lad mig nu se. Ja, altså, jeg går i seng klokken 7, står op næste morgen klokken 9, og mens I spiser morgenmad, så lister jeg mig ud af døren, går ud i byen og bliver væk. Tag et bad, og smæk noget af den aftershave på, mor gav dig til jul. Mor, du virker altså lidt nervøs i dag. Nervøs? Hvad mener du med det? Du har ikke røget i 3 år. Og nu begynder jeg altså igen. Hej, det er Kisser. Hej, Kisser. Er de kommet? Hvem? Nej, Susanne, er du begyndt at ryge igen? Ryge? Mig? Nej, det var Max, der lige ville prøve. Hey. Hvad ville du? Møde dine forældre. Jo, for ved du hvad? Mogen siger altid, at der er 2 ting her i livet, han ikke kan slippe for. Det ene, det er døden, og det andet er dine forældre. Ah, sikke noget vrøvl. De smadrer søde. Sig mig lige en gang, hvad slags bil har de? En sølvfarvet Audi. Altså, hvis du står født fri og beskattet til døde i bagruden, og Hubertus på nummerpladen. Ja, så er det dem, der er kommet. Nu er vi her! Hej! Hej, mor! Jamen, suspige, hvor ser du dog træt ud. Jamen, lille skat. Det er godt, din mor er hos dig. Ja. Kom indenfor. Det er Kisser, som jeg snakker så meget om. Goddag, goddag. Jamen, er det ikke mine små kyllinger, hva'? Goddag, lille pip. Nej, hvor er I blevet store. Der er ikke nogen af jer, der har lyst til lidt slik og gaver, vel? Hvorfor tror du, vi står her og venter, mormor? Nå, er det tilladt at give bankdirektøren et knus? Ej, jeg er nu kun afdelingschef, far. Hvor er det så hyggeligt at være her igen. Det er Kisser, vores nabo. Nå, det var hyggeligt. Goddag, Kisser. Gud, de ser da ikke så farlige ud. Nå. Er det virkelig det, man kalder for kanindræberen? Kanin? Nå, ja, en enkelt hare eller 2 har man vel skudt til. Jeg har altså været så spændt på at møde dem, fordi Mogens siger altså, der er 2 ting. Han ikke kan slippe fra jer i livet. Og det ene, de er døde. Kisser, du har jo også travlt. Men det har jeg da ikke. Vi skal ikke tage mere af din tid. Kom. Nej, Susepin. Nej, har I virkelig den hængende endnu, hva'? Ja, det er da klart, far. Nej, det må jeg sige. Det glæder mig virkelig. Hør, unger, ved I, hvor den art hører hjemme? Ja, om bag fyret. Hej da, Dagmar! Det var hyggeligt! Ja, goddag, Mogens! Hvor skal du hen, Mogens? Ja, du tror, det er løgn, du, men Pedersen ringede lige for et øjeblik siden og sagde, der var kaos i sorteringen. Ja, jeg må da hen. Omgående. Typisk. Og så lige i dag, hvor Ejner og Dagmar er kommet. I morges, det er lørdag. Du er fri. Ja, jeg ved det. Det er bare for meget, men pligten kan der. Ja, du kender det jo, Ejner. Mogens! Ja? Hvis du går ud af den dør nu, så slår jeg dig ihjel. Nå, men det ordnede sig med sorteringen. Nå, det var hurtigt. Det var godt. Nå, mor, skal vi se på huset? Ja, hvor hyggeligt. Du skal se, hvor pænt dit billede passer til Lines værelse. Oh, ja, det bliver morsomt at se hende igen. Kom, Ejner. Ja. Så går vi op og kigger på det. Ja, kom, så går vi op. Line? Fik du mormors billede af Margrethe og prins Henrik hængt op? Ja, jeg fandt det ude i garagen bag vinterdækken. God. Men mor, der er kommet en olieplet på Henrik. Ah, det gør ikke noget. Det ser de ikke. Jo, de gør, for det ligner sådan en Hitler-skæg. Mor og far, skal vi ikke hellere starte i soveværelset og se på det sengetæppe, I gav os? Skal I ikke have lidt mere frugtsalat, børn? Nej, tak for mad. Hov. Hvad plejer man at gøre med tallerkenerne, når man er færdig med at spise? Man giver dem til dig, så du kan vaske dem op. Ja, som I kan høre, de er ved at blive store. Ja, det er synd, I ikke ser mere til dem.
Ja, det er synd og skam. Vi må også selv blive bedre til at sende billeder, skat. Nej, det er ikke det samme. Far og jeg har talt en hel del om det, og I ved det. Ja, undskyld, mor. Jeg ved godt, at vi lovede at komme sidste år, men Line skulle til et eller andet stævne, så vi kunne altså ikke. Hvad for en stævne? Ja, hvad var det nu, det var? I har så meget i gang i din alder. Butikstyveri, petting, ryge på lokum. Max! Ja! De satans unger. Nå, Dagmar, tror du ikke, det er på de tider, hva'? Helt sikkert. Ja, jeg tror, tiden er inde nu, ja. Skal jeg så ikke tage jeres kuffer, dog? Nej, så nemt slipper du ikke af mig. Nej, jeg vil bare lige sige et par ord, ja, kære venner. I skal bare vide, at mor og jeg er så taknemmelige for den måde, vi bliver modtaget på her hos jer. Altid. Så når vi altid føler os rigtig hjertelig velkomne. Det er I, Ejner. Det er I. Jamen, det ved vi også. Det ved vi. Det er jo også derfor. Mor og jeg nu har endelig langt om længe besluttet os. Vi flytter herover. Hvad sagde du? Vi flytter herover til jer. Jamen. Hvorfor har I ikke sagt det noget før? Det skulle være en overraskelse. Ja, det skulle det nemlig. Jamen, hvad så med gården? Jamen, far, du har boet der hele dit liv. Der er ting, der er vigtigere end gården. Far og jeg vil simpelthen tættere på dig og børnene. Ja, og Mogens. Hvor tæt, mener du? Ja, hvad ved jeg? Hvad skal vi sige, Dagmar? Hvad skal vi sige? 20 meter? Ja, det drejer sig om den gule villa lige herovre. Den er til salg. Det er lige sådan en, vi er ude efter. Nej, men gud, hvor vidunderligt, at I kommer så redsomt tæt på. Kom her, børn. Kom her, skal I se. Man kan kigge lige ind i køkkenet, kan I se? Se her. Ja, vi kan faktisk stå og vinke til hinanden. Har du løsningen på det her? Mor og far, har I hørt det? Vi kan stå og vinke over til mormor og morfar. Har du noget ild? Ja. Godmorgen. Jamen, mor. Hvad er klokken? Og tak, fordi vi måtte sove i jeres seng. Jeg håber ikke, det her har været for ubekvemt. Slet ikke. Det er helt fint. Sig mig. Du har lavet om siden sidst. Hvad er nu lavet om? I badeværelset. Du ved, at badelagnerne skal have en hylde for sig. Altså, mor, vi har vores egen mening om, hvor ja, vi vil ligge. Ja, det gør heller ikke noget, lille skat. Jeg har lagt dem i orden, så det ligger rigtigt. Så op med dig! Nu! Hvor er Mogens? Klokken er faktisk over 7. Mogens har været op længe. Jamen dog. Hvorfor er I oppe på det tidspunkt? Vi blev vækket klokken 5, da mormor kom med støvsugeren. Skal de flytte herover? Det ved vi ikke endnu. Hvad mener du? Ja, når man bliver så gammel som os, altså far og jeg, så har man det lidt anderledes med sine forældre. Man har ikke det samme behov for at se hinanden. Så når I bliver gamle, vil I så ikke se mere til os? Jo, vi vil meget gerne se jer, men det er ikke sikkert, at I har lyst til at være sammen med os. Hvorfor ikke det? Vi er måske blevet lidt besværlige og blander os for meget. I har fået jeres egne familie og jeres egne børn. Vi vil altså godt være sammen med jer. Nej, I vil ej. Børn vokser fra deres forældre. Ja, det lyder måske trist, men familie er til for at splittes. Mor, jeg tror, jeg får lille til at høre det her. Det er jeg også. Hør nu efter alligevel. Far og morfar har aldrig været særlig gode venner. Børn, så er der vælling. Mor, jeg er fyldt 14. Vær afsted med jer og nyd det. Mener du virkelig, at man også skal løbe op ad bakken? Op ad bakken? Ja, det er jo det, der giver noget for sig. Man skal jo lære sin fysik at kende. Men det sidste stykke ned ad bakken, der fik du fart på. Det slog du dig? Nej. Jeg tror, buskene tog det værste. Det var da godt, at de der børn nåede at flytte sig. Ja. Så sandelig lidt faretruen uden overgang. Nej. Godmorgen, min skat. Så godt. Hvad laver du egentlig? Ejner, jeg er ude og jogge. Jeg er vant.
Godmorgen, min pige. Godmorgen, og tak for sidst. Åh, hvor var det dog hyggeligt. Ja, Mogens og jeg, vi blev siddende lidt og sludrede der, så det var lidt hårdt i morges, det må jeg sige. Åh, men det var en herlig konjak, vi havde med til jer. Hvad sker der? Ja, det var avisen. Ja. Oh, ja, du, så løb vi jo lige forbi Mogens nye kontorlokaler der. Hold da op, sikke en udsigt han får, hva? Over hele havnen. Ja, så, ja. Ja, og så kan han jo holde øje med sejlbåden deroppefra, ja. Hvad, Mogens? Ja, sig mig, Mogens, hvor mange køjepladser sagde du, den havde? Fire foran og to i bagenden. To i bagenden, dem sætter jeg mig på, du. Ja, nå, nu skal du køre godt med lidt morgenmad. Kommer du? Ja, kom ind. Mogens! Ja? Hold så op med at lyve! Hvad laver du? Hold mig for! Suspi, hvad har din mor sagt til dig om peber og salt? Peber og salt? Har du helt glemt det? Sæt på bordet peber, salt. Til det bruges jo til alt. Hvorfor sætter du det så på krydderihylden? Der kan man jo ikke finde det. Altså, mor. Hvordan er det nu, man siger? Kom hviledagen i hu, at du holder den hellig. Åh, så slemt kan det vel ikke være. Helt ærligt, Kisser, hvordan ville du reagere, hvis dine forældre pludselig ringede på og sagde, at de ville bo hos dig? Tænk, jeg tror, jeg ville få et chok. Ja, der kan du bare se. De har været døde i 5 år. Ej, det må du undskylde, det havde jeg glemt. Men det værste er altså, at de stadig behandler mig, som om jeg var 8 år. Ja, min mor vil tvinge mig til at tage hue på og til arbejde. Det siger jeg til. Jeg synes også, du skal tage den på. Hvad er det her? Kornkaffe. Koffeinfri. Ja, du kan lige så godt vente dig til det. Jamen altså, hvis I ikke vil have, at de flytter herover, så kan I jo bare sige det til dem, ikke sandt? Ja, jeg kan godt forstå, at du har lidt svært ved det, men ja, Mogens må da kunne sige, hvordan det står til. Mogens? Mogens er med dem over for at hjælpe dem med at købe huset. Ja, selvom vi var enige om, at han ikke skulle fedte mere. 20 minutter sammen med far, han er i gang igen. Hvad drejer det sig om denne gang? Ja, lønforhøjelse, forfremmelse, sejlbåd. Sejlbåd? Må Gud, Mogens bliver søsyg, bare skal vaske op. Jeg orker altså ikke, at de flytter herover. Men jeg vil klare mig selv. Jeg er voksen nu. Hvad skal jeg gøre? Opløs en Panodil i lige del gulerødsaft og vodka. Det lyder som en skide god idé. Ikke på vilkår. Det er ikke noget problem. Det fikser jeg. Hvordan gik det? Jo, men pige, altså, der er meget, der skal laves ved det hus. Nej, det er der ikke noget at snakke om. Bare sådan et småpilleri, hist og pist. Jeg kender nogen, der kan gøre det billigt. Det var et held, vi havde Mogens med. Han ved, hvad man skal kigge efter. Ja, når man selv bor i sådan et hus, så lærer man jo et og andet. Du mener, at den slags vægge her skulle være selvantændende. Ej, det lyder da helt skørt. Jamen, vi var da også ved at gå i koma, da vi hørte om det. Ja, det var et helvede at få det hele revet ned. Nå, men det ligger jo langt ud i fremtiden for jer. Først skal vi jo have gulvene brækket op, så vi kan få fjernet fugten. Nej. Altså, jeg synes, det lyder helt uoverkommeligt. Altså, gulve op og vægge ned, nej. Nixon, N-I-X-E-N, siger 0. Bare giv mig et halvt år, så skal jeg ordne soveværelse og stuen. Og første salen, ja, den kan vi jo sådan klare i årene, der kommer. Tak, søde Mogens. Men som vi har det lige nu, tror jeg nok, at far og jeg gerne vil stille det lidt i bureau. Ja, selvom det er ærgerligt for jer. Er I sikre på det? Ja, jeg tror det næsten, du er. Ja, vi overgår ikke alt det bøv. Nå, jamen så vil Susanne og Kisser og jeg sørge for, at I får et nyt hus. Det kan godt være, det kommer til at tage lidt tid, men vi lover jer, vi sætter alle sejl til. Jamen det er da ikke noget problem. Christensens hus nede ad vejen er brændt ned til grunden. Nej. Jo, til grunden. Jamen det er de vægge, de er jo livsfarlige, sandt? Ja, der burde være fængselsstraf for dem, der har tilladt de vægge. Lange, hårde fængselsstraffe. Godt. Margit Mus, du aner ikke, hvad vi har været ude for. Ja, jeg fortæller om det, når vi kommer. Ja, om præcis 2 timer. Ja, for gensyn, lille skat. Så, bilen er opvarmet, motoren snorer, bagagen er pakket. Ej, nu må jeg ikke se så slukket ud. Vi ses jo alle sammen til Ejners 70-årsdag.
Det er der først om 4 år. Ja, men sikkert en fest, det bliver, hva'? Ja, det var ærgerligt, men nu må du ikke være alt for skuffet, Måns. Jeg mener, tingene skal jo være i orden. Ja, jo. Ja, nu har vi holdt ud i 40 år på gården. Klarer vi jo nok et par år til. Ja, og vi lover jer, at hvis vi finder et hus, der er til salg, der er godt, så farer vi lige røret. Ja, vi kaster os. Ejner, vi må afsted. Ja, harne venter. Farvel, mor. Farvel, Susie. Og husk nu at tage hue på, når du går ud. Ellers bliver du forkølet. Ja. Farvel, min søde. Og tak for her, min søde. Hør, du er vel klar over, hvad det er for en storartet mand, du er gift med? Farvel, far. Jeg kører forsigtigt. Hva? Ja, det er jo mor, der kører. Hvorfor har du holdt det skjult for mig i alle de år? Hvad for noget skal jeg? Er du et geni? Tak skal du have. Hvor skal du hen? Nå, jeg rodede lidt i det, så vi ses på mandag. På mandag? Jamen, hvad snakker du om? Åh, vi fik lidt rigeligt med cognac i går, og så kom jeg til at sige til Ejner, at jeg havde fået jagttegn, og jeg havde været på safari for nylig. Safari? Mogens. Ja, hvad fanden skulle jeg sige? Så nu skal du med far og Peter på jagt? Ja. Ja, vi skal sove i deres telt. Javel. Men Ejner har sagt, at hvis man har underlag, så kan man sagtens holde sig over frysepunktet i soveposen. Ja. Som man redder, så ligger man, Mogens. Som man redder, så ligger man. Javel. Susanne, der findes et dejligt sted nede ved Roskilde, hvor patienterne må gå frit omkring. Og ved du hvad? Man må besøge dem lige så tit, man har lyst til. Hun er forelsket. Men der er ingen mennesker, der kan lære at stå på skøjter på 2 dage. Max er et naturtalent, du. Han er født med skøjter på. Jamen, sig mig lige en gang. Hvad føler du, når du ser ham? At jeg skal brække mig. Det der, det er modstanderne. Og det der, det er dit hold. Dit hold, det er det, du er med på. Jeg har en mand, der tror, han er landsholdstræner. Og en søn, der er klædt ud som ishockeystjerne. Og en datter, der står og nedstiger en grillpølse. Hvad har jeg gjort galt? Så vil det være.